Julie Finder Ibsen og Claudia Paredes. Stort tillykke. I har lige vundet jeres første DM-titel. Fortæl mig, hvordan føles det? Altså, det føles fuldstændig fantastisk. Ja. Fuldstændig. Det sådan sidder hele kroppen, hvor man ryster lidt. Og, ja. Hvad betyder sådan en titel som den her for jer? Altså, den betyder selvfølgelig, at vi viser, at vi også godt kan være med. Der står nogle virkelig flotte navne på den der vokal derude, som vi stod og snakkede om før. Så det giver bare det vildeste selvtillidsboost og motivation for at fortsætte nu. Mm. Da vi talte med jer i går, så sagde I, at I var ret overrasket over, at I nåede til finalen. Og nu står I så her med en guldmedalje begge to. Havde I set den komme? Ej, jeg vil sige, at vi havde lidt udfordringer de første runder. De unge piger gjorde det rigtig godt og svært for os. Ja. Så vi er bare super glade for, at vi har bygget så meget på vores spil. Og det har også givet os noget selvtillid senere hen. Så det er derfor, vi står her nu. Og ja, det er bare kæmpestort. Stort tillykke med det, og god aften.